Hey, Lyd på. jeg vil lige lave en hurtig video, hvor jeg lige forklarer, hvordan man kan bruge ChessBase Lite til at analysere sine spil og finde fejl og finde ud af, hvad man kunne have gjort, som havde været federe. Det er en rigtig fed mulighed for at analysere og lære noget fra sine spil, så man ikke laver de samme fejl igen og igen og igen. Programmet er et gratis program, som man kan få inde på den her hjemmeside, chessbase.com/download/index.asp. Jeg har også postet linket i beskrivelsen af videoen her. Og så downloader du det program, og så installerer du det, og når du har installeret det, så ja, så ser programmet sådan her ud. Og når du så skal arbejde med et spil, så siger du File, New, Board, Bam. Så har du sådan et bræt her. Og herude der står sådan notationen, som der så ikke er nogen af endnu. Og så kan man så enten bare flytte brækkerne, som spillet var. Så kan du se herude, der skriver den notationen ned. Og jeg kan lige prøve at lave sådan et token example spil her på noget Queen's Gambit rigtigt stof, og så kan man så gå rundt i spillet herude, kan man med piltasterne eller bare sådan klikke på forskellige steder. Og det er jo meget godt. Så kan man også have en engine, som er en skakmaskine, til at analysere spillet for sig. Og det her program kommer med nogle forskellige engines, som man kan se her. Fritz 6 er relativt god, og den nyeste Crafty er også relativt god. Hvis vi nu siger Crafty, og vi så siger Add Kibitzer, det er en maskine der, og så siger vi, at vi vil gerne have den nyeste Crafty, og dens hash table size skal måske bare være 500 megabyte, fordi ellers så risikerer du, at den bruger alle dine RAM, og så kan du ikke rigtig have andet kørende samtidig, så bare 500, det er også rigeligt. Så kommer der sådan en console herop, som essentielt set er computerens vurdering af situationen. Det øverste tal, det er det, som den mener er det bedste træk, og som den anbefaler her, kan man sige, det er Bishop A6, altså løber til A6 for sort, for det sorts tur. Og den måde, man ligesom kan aflæse, hvad den synes om positionen på, det er ved det tal, der står først, altså det her tal her. Nu står der 0, 0, 0, 0, og det betyder, at den synes, position er fuldstændig 100% lige. Hvis der står tal i plus, for eksempel hvis der står 1,15, så er det 1,15 i fordel til hvid. Hvis der står tal i minus, så står minus 1,15, så er det 1,15 i fordel til sort. Og hvis I kender den der tommelfingerregel med, at en bunden er 1 point værd, og en springer er 3 point værd, jamen så kan det oversættes roughly til ja, så kommer der lige sådan en reklame her. Det gør der en gang, hver gang man har det åbnet, fordi det er det gratis program, som er en light udgave af det rigtige program. Så de kan oversættes roughly til hinanden. Så kan man også bruge det, der hedder en PGN, som er sådan en speciel skakfil, som hvis I for eksempel, hvis I spiller på ChessCube her, så kan I se, hvis I nu for eksempel gerne vil researche en af jeres modstandere, som I skal spille mod for eksempel, så kan I lige gå ind og så finde for eksempel Voldemorten her, det er Johan Dammerts. Hvordan er jeg? Så går du ind i View Game History, og så skriver du Voldemorten, eller bare navnet på ham du vil spille, ham du skal tjekke ud, og så siger du Go, og så har du så en liste over alle hans spil her, og så kan du sige, her der
Infinite, han har vundet. Her der har han vundet et eller andet spil over en på 1200 et eller andet. Og så er der en, herover er der en, en diskette, klikker du på den, og så siger du, så får du PGN'en her, og så siger du copy PGN. Og så går du ind i dit board, og så siger du Ctrl-V for paste, bam. Og så paster den spillet ind her, og så kan du så se spillet igennem her. Og det er så det er Johan, der spiller sort, hvis man vil se det fra hans perspektiv, så kan man bare se view, flip, board, bam. Og så kan man så se sådan, at den siger, at der er rimelig stor fordel til sort her, hvis han spiller B5, hvilket han gør. Ja. Og her kan man se, der er et fordel på. Ja, han spiller alle de rigtige træk her. Og så det her trækker sig forkert. Den siger, der er 1,4 i fordel nu. Og så efter det her er der ikke nogen fordel. Så hvad vil den hellere have, hun skulle have gjort? Jamen, den vil hellere, han skulle have spillet Queen B6. Det vil altså sige dronning. Herop. Og så kan man sige, man kan eventuelt bare trykke på space, så gør den det. Det er et træk, som den synes er bedst. Og så kan man sige, okay, det skal være en new variation. Og så får du en, ligesom en undervariation her, hvor du kan se, så hvad, hvad vil den så have, han skal gøre? Den vil have, han skal spille C4. Men hvad nu, hvis han ikke gør det, hvis han flytter den her herhen? Og det var så rigtig dårligt. Hvorfor er det rigtig dårligt? Minus 5. Det er fordi, at springer kan tage A, og springer kan bare tage her. Aha. Okay, så har man ligesom lært det, så kan du gå tilbage igen. Og så kan du gå frem, og når du så kommer til valget her, så kommer der sådan en frem og siger, skal du gå med Queen C7, som var det, han gjorde, og fortsætte med spillet, eller vil du prøve at kigge i din sub-variation her? Og det er jo rigtig, rigtig smart i forhold til at lære en masse om spillet. Så kan man også tegne pile og sådan noget, hvis du holder kontrol ind og trykker på. Alt inden. Undskyld, jeg mener. Hvis du holder alt inden og trykker på et felt, så bliver det grønt. Holder alt og shift inden, bliver det rødt. Alt og kontrol bliver det gult. Og hvis du så, du kan også tegne streger på den måde ved at holde den inde. Hvis det sådan hjælper dig til at kunne have bedre overskud over positionen. Vi kan lige prøve at se, hvad der skete i det her spil her. Flytter dronningen, beskytter. Okay, det her er også et dårligt træk, fordi her der kunne han have spillet sådan der, ja. Det var også det, han gjorde. Men han gjorde det på den, hvid gjorde det på den forkerte måde her, og fik ikke, hvad skulle hvid have gjort. Det var rigtigt at tage her. Og her er der kæmpe fordel, fordi at hans dronning, han var en pre der, det havde han så ikke lige opdaget. Men så tog han der i stedet for, så ja. Fordel til sort. Rokere. Det er meget sådan, sundt, positionelt spil det her. Spærer måske sin sorte løber inden, men ja, okay. Mister han sin dronning der, er det så ikke så sjovt. Så det er nok bare sådan relativt mop-up job herfra. Ja, skak med. Så et udmærket spil fra Johan her. Så okay, det vil jeg bare lige fortælle jer om. Der igen, der hvor man downloadede det, er her. Og så siger du hernede, så finder du bare Chess Base Lite 2009. Det skal lige siges, at de der skakmotorer der følger med, at de er selvfølgelig rigtig, rigtig, rigtig gode, men det er ikke... Fordi det er light udgaven, så er det ikke de vildeste. Altså det er ikke de nyeste udgaver Fritz, det er ikke Ripka, det er ikke Houdini, det er ikke de allervildeste skakmaskiner, men de er rigeligt gode til amatørniveau. Og bare til sådan, altså de finder altid taktiske fejl. Det er mere sådan positionelt på sådan stormesterniveau, at de måske ikke sådan vil kunne komme med det helt korrekte. Den helt korrekte evaluering. Så yes. Og jeg håber du får noget ud af Chessbase. Ha' det godt.